Hej og velkommen. Jeg har slettet den anden. Nej, den havde jeg ikke set. Jeg er lige startet. Der skulle lige politi efter mig. Jeg må lige slippe væk og lige sådan der. Så har lige den her nice og grimme bil. Gør sådan her. Eller nogen kan sige noget. Og der kører man. Gør man lige sådan her. Peace off. Jeg skal lige gøre sådan her. Sandword. Det er min grøsser, min hjemmelavede grøsser. Hit og hack a look. Wow. Og ja, I kan nok ikke få mig set den her gang, men I kan se mig næste gang. Au. Fantastisk nok. Men jeg ved ikke, om jeg er i level 50, eller om jeg er i 60%, eller om jeg er i 80, eller jeg er i 15, eller jeg ved det ikke. Skal vi bare snart komme i tog? Er du nu? Piloti? Ej, er der ikke lige en, der går med en kaffe eller denne? Ja, der, en avis. Yes, I got. Og jeg er 10 år, og ja, jeg er 10 år, jeg må gerne spille guitar. Men hvad fanden kommer det til? Og i går, jeg flyttede fra Rødovre skole. Eller jeg flyttede ikke fra Rødovre, vel? Jeg flyttede fra Rødovre. Jeg kom fra Rødovre, og jeg gik i Nyær skole. Jeg flyttede i Nyær skole. Ja, og så flyttede jeg så over til Jyllinge skole, ikke? Der ligger min grønne over mig. Klar op. Jeg skal bare ud herfra så hurtigt som muligt. Det er ikke der, hvor bilen ligger, vel? Jo, men nu er bilen væk. Vil du have slåskammer? Fuck you, boy. Stay down on your face, cash market. You got some more? Whoa, hey, ding, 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 ding. I ever gonna you will learn. I knew a big house. Drømmer du aldrig om det, kan du heller ikke. Om jeg skulle bare dræbe ham der Playboy. Du må ikke komme ind med mig. Ej, helt ærligt, skriver du bare fordi jeg nakker. Fuck, nu dør du.
Yes, stay down. Okay, babes. Jeg vandt det heldigvis. Wow, nu er der politi. Gør lige sådan. Kom bare lige sådan her. Nej. Nå. Peace. Det er der, hvor de lavede wrestling i den anden video, jeg så. Ham der, den der. Thank you. Hehehe. Wow. Oh, no. Pyha. Jeg kender et bedste skøtterampe her i Liberty City. Liberty City. Wow! Godt beskyttet. Men jeg har også det fede tricks. Nu kommer der. Nu skal I bare se. Hvad sagde du? No! Peace. And go! Fuck er det? Nå, lige meget. Hehe. Crush! Ouch. Hotdog, her kommer jeg! Jeg elsker hotdog. Især når de er sprøde. Hvad holder det? Og jeg elsker dask. Man skal have mere klar. Skal mere fart på. Det må vi heller lige gøre. Efter nu lige at lave rullefald. Kid you first. Godt, jeg havde styrthjem på. Det der passer altså godt.
Der er også, ja, den er græn. Den er lidt BQ i. Bagu, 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 bagu. Wow. Planter perfekt. Elsker at være heroppe. Elsker. Jeg ved ikke, om jeg skal sende den på YouTube, den her. Gør nok. Crap. Eller pis. Der er langt op og langt ned. I må styre mig, hvis jeg siger oh my crap hele tiden. Eller et eller andet den stil. Skal vi se, om man kan komme op. Ja, det kan man. Der vil jeg altså lige i hvert fald ned. Her må sige yes. Jeg skal totalt tærkel. Hvor godt. Jeg synes, du er du. Wow. Crap, man. Okay, crap, man. Få lidt tilløb for mine venner. Nej. Jeg var så tæt på, at jeg kan dø. Jeg tror, vi stopper for i dag. Ja.